Og det er Mjøls Lystfiskeri, og det er søndag morgen. Og jamen, det er kun 2 minutter siden, jeg fik den første. Og jamen, de hugger bare som... Og det er bare så fedt at se lige her igen. Sådan. Og se lige den solopgang, vi lige får med her. Perfekt. Nu skal vi lige se, om vi kan få den her lidt ind, så vi kan få... Så vi kan vise, hvor godt den er igen. Sådan. Perfekt. Perfekt til rygeren. Åh, halløj. Perfekt til rygeren. Prøv lige at se her. Sådan. Og gennemløb og blink igen. Og vi har også lystfiskeri sø 1. Og det er søndag morgen den 15. oktober. Klokken er 20:20, sådan noget i den stil. Ikke Ekvar Petersen. Kan jeg få dem til at hugge, så kan alle få dem til at hugge. Knæk og bræk i efterårsferien.